Og velkommen til, hvor mange brunkager kan du vinde inde i bunden. Og jeg har simpelthen en hel pose med brunkager. Og det man skal gerne, det er, at man tager en, og den kan altså ikke være knækket. Og så putter man den ind i bunden. Og så vender man den. Okay. Så nu den her lidt klam, den smider vi lige væk. Men nu skal jeg prøve med to. Jeg kan godt se, at der var to æbler. En, to. Okay, nu kan jeg godt. Jeg prøver lige mere. Jeg prøver lige mere. Okay, nu prøver jeg lige mere. Jeg kunne næsten fem. Hvor mange kan du vende ind i munden?